Hej med dig. Har jeg set dig før? Vil du ikke være sød og åbne min dør? Tak. Ikke langt borte på skovplaneten Gaia fandtes tusindvis af dyr og søer af soja. Jeg tror, vi har et problem. Når månen står stille, kan solen ikke lyse, og alle Gaias dyr og planter vil fryse. Du lange baguette, vi bygger der bare en rumraket. Nøj, hvor er det vildt. En hel by af måneskrot. Sum, hvad laver vi der her på Rusthavet? Nu bliver månemaskinen aldrig lavet. Sum, det virker. Det er let som en leg. Hvis bare jeg op til månen kunne hoppe og vandre rundt og rundt omkring deroppe. Jeg kommer aldrig hjem igen. Sofus og månemaskinen. Vil du med din skøre robot? Det bliver hyggeligt.